Er vi i gang? Ja. Jeg er nu og købe Dragon Ball i game. Ej, det er bare første gang jeg åbner den her. Må jeg lige se det? Vil du også se bagsiden? Ja. Og Nå. forsiden, og bagsiden, og oversiden og undersiden af hjørnet. Jeg kan ikke åbne den. Godt. Vi pauser lige en gang. Det tror jeg jo købte det. Det der kan åbnes. Jeg har lyst til at spille det. Fuck, hvor det kedeligt det er at spille. Jeg tror, det var et godt spil, Thomas. Så tror jeg, der sker noget. Nej. Jo. Jo. Prøv du lige og vente og se. Nu kører det. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ej, du skal gøre det langsomt. Du er ikke et lille barn mere. Ej, tak. Og så spørger forældrene, hvem vil du få den fra? Den vil du få fra Thomas. Tak, Thomas. Skal jeg åbne den? Ja. Det er der. Nej, må lige se en ekstra gang. Vi skal lige have den her bind af. Så er vi ready to action. Er du klar? Det er den allerførste luft, man åbner nu. Så skal man indånde den. Vær klar til indånden. 1, 2, 3. Se disketten. Er den ikke pæn? er den ikke fin? Jo, Thomas. Må se. Jeg skal lige se den der brochure. Så skal vi se brochuren. Jeg skal lige filme hver side i den. Okay. Hey, jeg glemte forsiden. Ej, hvor er helvede knægt. Så prøver vi lige. Ja, fint er det. Forsiden, jeg vil se forsiden. Ej, det var spændende. Skal vi spille det? Ja. Okay. Goddag. Thomas. Det er første gang, jeg åbner min Xbox. Der har godt nok en FIFA i forvejen, men altså, det er helt nyt. Ej, hvor er det fint. Ja. Det er FIFA Dragon Ball. Det er FIFA Dragon Ball. 08. Det er FIFA. FIFA Ronaldo. FIFA. Dragon Ball. Ja. Så må jeg se fjernsynet. Så skal du hen og spille. Det er de regionale nyheder. Nej, jeg vil se dig på de regionale nyheder. Det er Dragon Ball. Det er Bandai. Det er dem. Tims. Hvad er det, Jacob? Filmer lige. Crew er. Nej, jeg skal filme for at filme. Ej. Wow. Der var så står der dernede. Forstår du, hvad de siger? Okay, det kan jeg heller ikke. Au. Det her nok. Det er jorden. Ej. Jeg har ikke lyst til at se mere nu. Jo, vi skal se den. Det er første gang, Thomas.
Det var fint! Ja, så tager du en sofa. Okay. Så kan du bare få lidt ind, ikke også? Og så now loading. Så står den now loading. Ikke? Så har vi startmenuen lige om lidt. Der har vi. Fuck, hvor er det skødt, når jeg zoomer ind. Talkable first limit has an outlet fixed to. Please don't turn off your control or remove the storage device during the stay. No storage device is selected. Gate that will not be saved. Select yes. Yes. No game data found. Create new game data. Yes. Ja. Det kan jeg sikkert ikke nå det, før det er væk igen. Nej. Så har du startmenuen. Vi starter fra øverst, så står der Dead Chronicles, Versus, Trials, Hot Reels, Training, Option. Jeg synes, vi prøver med et option. Så har vi lige en load-screen, kontrolsætning, sound-setting, play automation, und data max management. Så synes jeg, vi skal prøve en Dead Chronicles. Yes, vi kører. New. Der har vi et år. Det er første Friday Arrival. Vi trykker. Vi tager den på det. Nej, det kan vi ikke nu. Så tager vi det på det højeste niveau indtil vi er normal. Vi kører derinde og pige. Det er det, vi drejer bolden og runden. Er det dig, der gør det? Ja. Nej! Jeg er på demoen. Jeg har samlet demoen. You are safe, the greatest race of warriors in the universe. Know your place. My name is Goku. And I belong here. Get out of here. You fool. Au! Au! Lad være. Du får svag, Thomas. Du kan ikke ramme. Thomas, han kan ikke lide dig. Er du sardin? Nej. Right is mistake. Nej, det kan da natte det der. Nej, helvede knejt. Hvor meget liv kan han miste? Nej. Du er kraftedeme dårlig til at ramme. Han er næsten lige det. Ups. Hvor fanden? Ups. Stop duel! Det er hårdt. Hvad fanden der? God lyd. Jeg kan altså kun filme den første kamp. Det er Polo. Og? Polo, vent om. Hola! Film. You out to do it. Just stand. Take them off. Now. That's the policeman.
Søvn.